Jeg har fundet 5 kilos fisken her. Hold da op, den er stor. Shit mand. Sådan der. Så er der ankomst ved Herning Fiskepark. Og jeg har fået tidligt fri fra skole. Så jeg tænkte, jeg må lige tage herud og se, om jeg ikke kan få nogle ørreder på krogen. Der er lige blevet sat ørreder ud her for en halvanden times tid siden. Så det skulle være meget perfekt. De skulle lige have haft tid til at slappe lidt af. Og så være klar til at bide på noget. Jeg har tænkt mig at bruge det ørred, jeg fanger i dag, forhåbentlig, til at fiske noget geder. Jeg var ude her, ja, hvornår var det? Det var her i søndags, jeg var ude for 4 dage siden, eller sådan noget. Der var jeg ude at fiske, det er nærmest 2 uger siden. Nå, men der var jeg ude at fiske geder med store ørredstykker sammen med en af de drenge, jeg har fisket med før, som hjælper med at få en af de store madammer op. Men ja, jeg fangede desværre ikke noget, så det var lidt ærgerligt. Men han tog en fin 4 kilo skede. 81 cm, mener jeg den var. Så det var helt perfekt. Men forhåbentlig så fanger jeg nogle ørred her og sådan noget. Og så kommer der nok også her i løbet af foråret nogle gedevideoer, hvor jeg fisker på bunden med ørredstykker. Jeg kan se, at de satte fisken ud herover i den afdeling af søen her. Så nu må jeg lige se, om jeg kan spotte nogle fisk og fisk på. Og jeg kører med den sædvanlige pink-gule gummidyr fra Flexibait med hvidløgssmag af det. Den plejer at være rimelig effektiv. Så forhåbentlig så kan den da gøre underværker. Den går altså lækkert, den her. Der er noget her. Følg med ind. Nej, den vender væk. Kom tilbage. Den vender væk igen. Kom tilbage. Vender væk igen. Nej, den var interesseret, den der. Den vendte søst om 3 gange der. Kom helt ind tæt på. Og så ved jeg ikke, om den kunne fornemme min skygge eller hvad. Den er der igen. Den var der lige igen. Jeg tror, den kan se min skygge eller sådan noget. Jeg prøver lige at gå lidt længere væk fra vandet af. Prøver lige at gøre sådan her i stedet. Virkelig sky. Nu kan jeg ikke rigtig varme den. Hvor træls. Den var helt sikkert interesseret. Helt sikkert. Jeg skal nok bare lige tease den nok med den her. Så skal den nok komme på et eller andet tidspunkt. Der er også en ørred længere ude på søen her. Ja, fisk. Ja tak. Ja tak. Meget forsigtigt hug. Rigtig forsigtigt hug. Den er ikke særlig stor, den her, tror jeg ikke. Eller hvad? Den er alligevel lidt tung. Hovedrysten er også fin nok. Ja, okay. Den er vred. Den er rigtig vred. Ej, hvor fedt, mand. Det kan... Pisse fedt, mand. Sådan. Så må jeg se, om det er den størrelse, som jeg lige har set rende rundt dernede under. Ja, det er det. Det er cirka den størrelse. Det har nok været... Fedt, mand. Der er godt nok gang i den. Du bliver gedefood. Lige om lidt. Nej, det er så ikke lige om lidt, men om et par uger sikkert. Der er der forhåbentlig så er der lige en 10 kilo skede, der æder dig. Fedt, mand. Ja. Skal den ikke stå af. Og krogen sidder rimelig yderligt, så jeg holder altså lige bremsen forholdsvis let. Jeg tør ikke at stramme den alt for meget. Jeg synes, den ser ud til at være kroget yderligt. Hold kæft, nogle fede udløb, mand. Du skal ikke derind i det træ der. Shit.
Den snittet lige det træ. Nej, har den sat sig fast i træet? Det har den. Den har sat sig fast i træet. Nej. Sådan der. Af. Ikke derind. Ikke derind. En fin lille en. Nok en 1,5 kilos, 2 kilos måske. Den vil rigtig godt derind. Nej, nu har den rigtig sat sig der i. Lad nu være med at komme derind. Kom nu over på den anden side af mig. Ja, tak. Ja, så her. Kom nu ind med sig. Nej. Okay. Der er en øje her efter den også. Der er en anden øje, der følger med den. Du kan se den der i overfladen. Og sådan en mindre fisk. Kom nu her. Okay. Jeg tror lige, jeg strammer bremsen. Og lige en tand. Nej, ikke derinde. Hold op, der er gang i den, mand. Hvad sker der? Jeg kan lægge det mindst lige til at forberede mit net. Sådan der. Kom så herind. Kom nu her. Ja tak. Den er i nettet. Fedt, mand. Sådan. Første fisk på 20 minutter eller sådan noget. Ja tak. Nå, den får jeg lige aflivet. Sådan der. Så tager vi lige og giver den et par dask her. Sådan der. Sådan altså, så er den færdig. Jeg kan altså se der, okay, krogen sidder helt perfekt lige i saksen. Skal jeg lige se, om jeg kan vise det. Det der, sidder krogen. Håber ikke den bider mig. Sidder krogen lige der. Så den var faktisk fint nok kroget. Bum, så er krogen ude. Super fedt, mand. En fisk på land. Lækkert. Nå, det kan da tyde på forhåbentlig, at det her de er. Når der lige var en anden en, der fulgte med den ind. Så jeg bliver lige her lidt tid. Nu vil jeg godt lige have fat i en af dem der, de 5 kilo, som er sat ud i dag. Det vil være rigtig sjovt. Det kan godt være, at de har samlet sig. Fordi at blæsten den kommer derovre fra og blæser herind imod. Normalt så hvis folk de fisker med powerbait og sådan noget, så flyder det til overfladen og flyder med ind med vinden. Så ofte så kan man altså finde, at steamerne de trækker ind imod vindsiden. Så for eksempel herovre i den her lille bugt, der er her, og langs med den side her, der kan man altså godt se fiskene trække ind, hvis der kommer blæst fra modsatte side af. Så det er altså lige et lille tip. Der er fisk igen. Det er en samme størrelse fisk. Den samlede den bare lige op. Sådan der. Det er det altså kastet lige efter jeg fangede den anden. Lige efter. Den er sur. Nu hopper den lige om lidt. Nej, den går helt amok den her. Ja tak. Altså så ved jeg godt, der er mange, der siger, at puntakfiskeri det er kedeligt og bla bla bla. Men altså, hold kæft, det er fedt. Det er kun de helt store geder, der giver fights, som sådan nogle regnbuer her. Jeg ved ikke engang, den har nærmest ikke registreret, at jeg har fanget det nu. Den ligger bare sådan lidt. Og jeg forholder lige min bremse sådan forholdsvis løs. Bare så jeg ikke risikerer, at den hopper af. Så jeg kan altid stramme den, når jeg lige har set, hvor godt den lige sidder kroget. Det lige nu, der ligger den bare lidt i overfladen. Og så skal jeg helst ikke have, at bremsen den er for stram, for hvis den ligger og ryster med hovedet over overfladen, så kan det hurtigt rykke krogen ud, hvis bremsen den ikke kan give sig ordentligt. Men der er ikke så meget fight i den her, virker det til. Så den er lidt overrasket over at blive fanget nok.
Men altså, en fisk, det er en fisk. Ah, okay. Nu vil det måske godt lidt afsted. Altså, det er på 2 kast, 2 fisk. Og så endda her i vintermånederne, hvor de ofte kan være meget sløve. Det er lækker. Så skal den bare lige vende snuden herinde af. Den sidder kroget helt perfekt op i overlæben. Ja tak, den er nettet. Fedt mand. Og jeg må altså fange 6 fisk på de 3 timer jeg er herude. Så det er allerede 2 det der. Må en dog om vi kan få fyldt kort. Den er nok lidt større end den anden. Nok en 2 kilos eller sådan noget. Vil jeg tro på. Sådan der. Okay, min krog den er simpelthen hoppet af her. Prøv at se der. Jeg ved ikke om I kan se det der. Jo der. Det er min lås det der. Så den har altså formået at få den klikket af på en eller anden måde. Det må have været i nettet eller et eller andet. For linen sidder altså ikke fast. Så. Ja, nu skal jeg lige have fat i den der. Jeg kan se krogen dernede. Skal vi se. Jeg kan vise den der. Den sidder altså helt hernede. Har den smidt krogen? Den har smidt krogen. Sådan der. Ja, mit chebohoved. Mit chebohoved, det er væk, tror jeg. Det er simpelthen knækket af. Okay. Det var lidt træls egentlig. Jeg tror kun, jeg har en mere af dem. Skal jeg lige se. Det ligger ikke her. Ja, mit chebohoved, det er væk. Hvad? Ja, kronen også. Den ser helt mærkelig ud. Ja, mit chebohoved, det er væk. Jo. Nå, nu har jeg altså kun et lysrødt chebohoved tilbage. Et løst chebohoved. Og så har jeg nogle kroge her, med, hvor hovederne de ligesom er sat fast. Men den vil jeg vil hellere bruge dem, hvor det er løst chebohoved. Det synes jeg fungerer bedst. Så den sætter jeg bare lige fast på min hægte, hvis jeg kan finde den her i græsset. Så lige en anden ør, der lige kom cruisende her forbi. Ikke nær så stor som den, men nok på størrelse med den første, jeg fangede. Hvor har vi linen henne? Den har vi her. Så mærker jeg lige her på linen, om der er noget line, der har taget skade. Det er der ikke rigtigt. Nogle gange så kan, hvis man fanger mange fisk, så kan det godt være nødvendigt at skifte, hvad hedder det? Skifte forfanget lidt ud, eller klip de første 10 cm af. Men nu prøver jeg lige at stoppe sådan et nyt chebohoved her på. Og så stopper jeg også lige et nyt, nyt gummidyr på. Det kan godt være, at den hoppede af til chebohoved her. Der er jo sådan en tynd metal lås her i. Skal jeg lige se her. Ej, det her chebohoved her, det er sgu også gået op. Fuck. Nå, jeg må lige se, om jeg kan fikse det her, men ja, ellers så må jeg bruge det orange. Nå, nu har jeg fået fikset det der. Så tager jeg lige og rækker et nyt gummidyr. Og jeg, som jeg plejer at gøre, så plejer jeg at køre den, I ser at farverne der, de skifter. Så kører jeg den, så den kan ligge og vugge imellem de 2 farver her. Hold op. Fordi at så giver det det trigger noget i fisken, at den ser 2 farver, der skifter imellem hinanden. Det kan virkelig lokke dem til at hugge og gøre dem aggressive. Så jeg prøver så vidt muligt at gøre det sådan. Så nu skal jeg lige se her. Har jeg gjort det ordentligt her? Det har jeg. Prøv at se der. Nu har den en gul side der, og en lyserød side der. Så når den går, så går den og vugger og viser begge farver. Lidt bedre, synes jeg, end hvis jeg havde sat den gule side helt nedad. Så forhåbentlig så kan det lige give en fisk mere. Nu så jeg en anden fisk, der lige svømmede forbi her igen, mens jeg lige bøvlede med det her. Der går en helt stim fisk hernede, lige foran mig. Som lige foran mig. 2 meter foran mig. Svømmer jeg. Prøver vi lige at droppe sådan en hernede foran dem. Den ene går efter den.
Kommer tilbage efter den her. Der er to, der var interesseret. De er alle sammen interesseret. Der var 3 fisk her. Den anden kan komme tilbage igen her. Jeg står lidt på afstand og kigger. Det kan godt være, at jeg skal den lige lidt længere ud her. Ja, jeg ved ikke om det var da jeg fik fisken i nettet, at chipperhovedet der er det brækket af. Men det er også bare en af grundene til, at man skal fight fiskene helt færdige, inden man tager dem i net. Fordi at både så de ikke skader sig selv, mens de er i nettet, og også så man ikke får ødelagt sit grej og sådan noget. For det er rimelig træls. Så det er en god idé lige at fight fisken helt færdig. Og jeg var lidt for ivrig der, og jeg skulle nok have ventet på, at den havde taget et udløb eller 2 mere. Men ja, sådan er det jo. Shit mand. Den er den... Nej. Den er den tog lige på nedfaldet. Jeg stod og rettede min trøje, og jeg kunne se, at der var en anden fisk, der smuttede lidt længere væk der. Nej. Jeg var lige i gang med at lyne op i min, op i min jakke. Så sagde det altså bare med den. Det har jeg godt nok aldrig prøvet før. Og jeg kunne se, at der var en anden fisk, der svømmede ind imod sivene, så jeg tror måske, at de står i et hul herovre. Okay, det var vildt det der. Der fik jeg godt nok noget af et chok. Jeg ved ikke helt, hvad jeg troede. Lige pludselig så stangen bare på vej ud af min hånd. Fordi jeg stod med nærmest begge hænder, for lige at lyne op i min jakke. Så jeg holdt den bare med albuen imod min side sådan. Shit, den giver den gas. Fedt, mand. Altså, den her pink gule her, den fungerer altså bare. Hold da op. Og den her gang her, der fighter den altså helt kold, inden jeg begynder at stoppe den i nettet. Ja, selvom den er lille, så er den da godt nok sur. Hold da op. Det kan da godt lige være, at jeg prøver at smide kameraet op på et stativ, så kan I måske også få en anden vinkel fra det. Det er bare lidt svært, når jeg ikke helt ved, hvor fiskene står, men det gør jeg nok nu. Ja. Shit, mand. Det er bare fedt, det her. Det er bare fedt. 3 fisk på en time. Det kan man ikke klage over. Den anden sidder også... Jeg tror, den sidder helt perfekt lige i saksen. Men den er ikke så stor igen. Ja, den er stadig ikke helt færdig. Det havde set kønt ud, hvis jeg lige havde smidt min stang med i vandet der. Fordi at jeg skulle lige lyne op i min jakke. Der går en ordentlig bass dernede. Det var nogle flotte fisk, dem der. Kom lige 2 store fine. Hvad er svømmende forbi der? Sådan en vil jeg godt have fat i. Den her er ved at være færdig, eller hvad? Måske ikke helt. I må lige skrive i kommentaren, hvis I godt kunne tænke jer at se, hvis jeg fanger fisk på, i stedet for at køre på GoPro her på maven, så smid det op på et stativ i stedet, så I får lidt andre vinkler også fra det. Det kan I bare lige skrive i kommentaren, hvis I godt kunne tænke jer. For det er lidt mere arbejde så, og lyden er heller ikke særlig god, fordi at jeg har ikke en trådløs mikrofon. Det er bare GoPro, jeg bruger. Men skriv endelig det. Jeg kan se, at chipo-hovedet, det er der stadig. Så det er altid noget.
den er stadig ikke helt færdig. Måske er den ved at være det nu. Ja tak. Kommer den bare lige herop og ligge. Sidder perfekt. Så kan I måske se krogen her. Skal vi se her. Der sidder krogen altså. Ja, lige det tynde hud her. Men alligevel, hold op, den sidder faktisk rimelig godt fast. Selvom. Perfekt. Den kommer over og ligger til samlingen. Jeg tror jeg lige håber på at kunne fange en af de lidt større derovre. Fedt, mand. Prøv lige at se der. Lækkert. Okay. Jeg har lige fundet stimen her. Der kommer en efter den her. Det er nogle store nogen. Yes. Okay, det var lidt for voldsomt en modhug måske. Men man kan se dem hernede. Der er også sindssygt mange. Jeg ved ikke om I kan se det på kamera. Det går hernede foran. Virkelig stor stime. Den her, den er heller ikke. Den er ikke helt lille. Ja tak. Ja tak. Okay, så de står simpelthen hernede. De svømmer herover. Man kan ikke se dem nok på kamera, men de er der altså. Den her, den kom godt nok efter den. Det er nok en 2 kilos fisk eller sådan noget. Den går nok lige om lidt. Nu kommer de andre. De andre følger lidt efter den. Ej, der er mange fisk her. Hold nu op. Shit, mand. Det her det er en af de større i gruppen, der svømmer der. Så se, de svømmer herinde foran. Fedt, mand. Ej, der var mange her. De kredser bare her rundt om. Jeg håber virkelig, man kan se det på kamera. Jeg så en, der var oppe i overfladen derovre, så jeg tænkte, skal jeg gå derover? Går jeg forbi her, så kommer der bare en stime på 20 fisk eller sådan noget, svømmende forbi. Den her, den har nok størrelse ligesom den anden, jeg fangede. Måske en lille smule større. En 2 kilos nok. Men jeg tror simpelthen ikke, den er færdig nu. Den går ikke lige så meget amok som de andre. Det kan nå at komme endnu. Nogle gange så handler det bare om at finde fiskene, fordi at ofte så svømmer de altså rundt i sådan nogle stimer. Og selvom jeg ved godt, de her de måske har været sat ud for 2,5 timer siden, 3 timer siden-agtigt. Så de er forholdsvis nye i søen, men selv dem, der har været her i lang tid, de svømmer altså meget tit i stimer og står nede sammen i de dybe huller her om vinteren. Der er altså bare krum i stangen. Nu kommer der også lidt støvregn. Havde jeg ellers ikke lovet. Den skal ikke lige derind. Nu har jeg godt nok ikke lige været i fitness i en del dage, men det her, det kan da mærkes. Det er næsten bedre end sådan en træningsdag.
Min arm, den, den går godt nok ondt. Det skal nok passe med, at nu den steam, der lige har været her, de forsvinder nok, nu når jeg lige har fået den her på og sådan noget. Men så kommer de næsten 100% sikkert tilbage igen og går i det område her. Det er i hvert fald en tendens, jeg har oplevet før, at hvis man finder dem et sted, så står de der altså oftest i lang tid. Selvom man fanger fisk derfra, og de lige svømmer væk i en periode, så kommer de altså tit tilbage til samme sted i søen. Den er simpelthen ikke færdig nu, den her. Måske nu. Ikke helt. Den er ikke færdig nu. Jeg skal heller ikke få ødelagt min krog. Men det er stadig ikke en af de der 5 kilos fisk. Nu kan jeg så se, at vinden den skifter lidt, så nu før der kom den herovre fra, nu kommer den deroppe fra. Og det, ja, det kan nok godt bare betyde, at de bliver ved med at stå i det hjørne her. Nej, jeg er øm i min arm, mand. Så, nu ser den træt ud. Ja, tak. Kommer der altså bare lige op på land her, ikke? Ja, den har smidt krogen der. Fedt. Sådan der. Det her, det er bare næver. Det den kommer af med nu. Den er altså død. Og lige så der er en fin fisk. Flot fisk. Nå, den kommer over til samlingen. Fedt, mand. Så lå der 4 på række. Det der, det er den, jeg lige har fanget nu. Den er altså en lille smule tykkere end den der. Nogenlunde samme længde. Så den er måske 2,5 den der. Og den der er 2. Så 1,5 på de der nok. Jeg så lige halen fra en fisk hernede. Så jeg tror stadig, de går rundt herovre. Måske er de allerede kommet tilbage til det hjørne her. Giver en lige 2 kast her. Hvis jeg ikke lige opdager noget, eller mærker noget, så tror jeg lige at rykker videre lidt. Det kan godt være, at de helt store fisk, de måske har stillet sig lidt andre steder end de mindre her. Jeg har fundet 5 kilos fisken her. Hold da op, den er stor. Shit, den er stor. Sværmer den lidt. Helvede, den er stor. Ej, mit hjerte, det går fuldstændig amok. Den cirkulerede lige. Nu kom der en anden fisk og tog den. Prøv at se en stor fisk der. Nej, den var stor. Nej, den var kæmpe. Den anden fisk der. Den står. Er det den, der står der? Nej, den ville jeg godt have få. Det havde 100% været min PR i øret. Nej, jeg ryster. Hok. Så kommer der lige en lille pisfisk. Lille bitte. Okay, lille er den heller ikke. Den er nok på størrelse med den, jeg lige har fanget. Men den der, den var stor. Kommer der en mindre fisk herinde også. Nej, hvor ville jeg have fanget den der. Den største øre, jeg har fanget nogensinde, det var her, dengang jeg var 10 år gammel, hvor jeg fangede den øre på regnorm, og den var lidt over 4 kilo eller sådan noget. Den så altså jævnt stor ud i forhold til mig der.
Jeg kan lige se, om jeg kan finde et billede af det. Så smider jeg den lige op på skærmen for jer. Men den her, den var altså noget større. Nej, hvor ville jeg godt have haft den på. Lort. Så den her, den kommer lige under den. Svømmer op til gummidyret, og så lige siger... Nå, jeg har det 1,5 time så. Til at prøve at se, om jeg kan fange den helt store der. Så tror jeg går, i stedet for at bare gå og kaste i vildskab. Så tror jeg altså, jeg går og prøver at kaste sådan... Eller ikke at kaste, men bare gå rundt, observere søen lige her langs med den bred her, og ned rundt om hjørnet der, bare for at se, om jeg kan spotte den, og så lave noget spotfiskeri på den. For den er godt nok, den var jævnt hissig. Mine arme, de får der bare heller ikke nogen pause. Hold op, mand. Der er altså gang i fisken i dag. Og det er også, jeg vil sige, det er forholdsvis sjældent, at han sætter 5 kilos ørder ud her. Det er for det meste, op til 3 kilo eller sådan noget. Så at se så stor en fisker, det som er en ørred, det plejer altså ikke at ske. Og nu er jeg også den eneste ude i søen her, så jeg håber godt nok, at den lige vil komme til overfladen igen, når jeg får den her ind selvfølgelig. Den her, den har også bare fuldstændig slugt den. Nej, jeg ærger mig over, at den her ikke engang lille fisk kommer hen og tager den. I stedet for den her kæmpe mobbedreng. Og også fordi, at jeg kun må fange 6 ørder, så skal jeg jo lige... Så vil jeg jo sindssygt godt have den helt store på plads. Men den her, okay, den er heller ikke lille, den her. Den er heller ikke lille. Det er nok en 3 kilos, den her. Men jeg kan mærke, at dens tænder skærer på linen. Så vi sådan set godt have den ind rimelig hurtigt. Så hurtigt som det lige tillader det. Ja tak. Den er i der. Fedt mand. Ja, den her, det er i hvert fald den største for i dag. Hold op. Sådan her. Altså, skal jeg lige se her. Det er måske lidt svært at se. Jeg sidder altså helt hernede. Her er der også lige kroget lige mellem gælderne, så den bløder lidt. Sådan der. Så kom krogen ud. Det er altså også en fin fisk. Okay, nå. Nu står den bare lige på observeringsmode. Kan jeg godt lidt mærke. Gå lidt her langs med. Så forhåbentlig kommer den tilbage, den der. Nå, nu har jeg altså gået en del stykke tid her rundt om hele den side her. Ned langs med der rundt og sådan noget. Og jeg har altså ikke set skyggen af en stor fisk. Så jeg tror, nu begynder jeg bare at give det nogle kast ud af. Og så forhåbentlig så fanger vi noget på det. Jeg har set nogle, altså der er stadig nogle fisk, der cruiser rundt, men det er slet ikke, altså jeg har ikke set en stor stime i langt. Okay, der var bare fisk med det samme. Det var på nedfaldet igen. Det var ligesom jeg skulle til at have ind. Nej, jeg har lavet mit net, det har jeg lavet ligge helt herovre. Det er en stor fisk, det der. Det er en jævn stor fisk. Den skal ikke stå af. Bare ikke stå af. Okay. Ja tak. Okay, det der, det er den største for i dag i hvert fald. Den var pænt tyk. Jeg kan heller ikke gøre noget imod den.
Jeg hopper lige om lidt, tror jeg. Den er helt ude ved den ø, der er næsten. Den skal bare ikke stå af, den her. Den skal bare ikke stå af. Det var, jeg stod igen og bare lod min line være løs. Og så i det, jeg begynder at hale ind, bum, så er det bare død væk fra enden. Som lige pludselig bare begynder at tonse den anden vej. Det her, jeg tror altså, det er en fin stor fisk. Jeg tror nok, den virker tung. Skal jeg lige se mine landingsmuligheder her. De virker okay. Ja, den rykker så godt nok ikke meget. Den svømmer lidt til sin egen sø. Ej, min arm. Jeg bliver øm i morgen i hvert fald. Kommer den herind foran. Ja, det er en okay fisk. Ja, det er i hvert fald den største for i dag. Ikke lige så stor som den helt store, jeg så der før. Men den er fin størrelse. Ja, tak. Ja, ikke den. Ikke den. Den svømmer godt nok bare sin egen vej. Jeg tror bare lige, jeg tager og følger med den herovre. Så kommer jeg på den anden side af noget af alt det grøde her. Okay, det var blevet så bare slet ikke bedre her. Min arm. Den er også bare fuldstændig slugten. Den er stor, den her. Ej, hvor fedt, mand. Hold op, en dejlig torsdag. Det eneste der, at nu skal jeg hjem og gøre dem alle sammen ren. Det er så lidt træls. Nej, den er flot. Det er umuligt, den er færdig nu. Men den er bare stadig, altså den har ingen størrelse i forhold til den anden, som jeg så der før. Altså, den anden jeg føler, den var dobbelt så stor som den her. Det var den nok ikke, men dens hoved var fanly med bredt. Ej, lad være med at køre derover. Lad være med at køre derover. Ej. Kom nu ud af de der grene der. Har den sat sig i gren? Det har den ikke. Jo, det har den. Pis og lort. Den lige sat sig i den ydergren der. Det der slap den så. Ja. Sidder også perfekt i saksen, ser det ud til. Det var i første kasse, jeg lige havde sagt sådan, nu tager jeg lige og bare kaster ud, fordi jeg har ikke set den store der og sådan noget. Bum. Så er der altså den her på krogen. Kom så herind. Min arm den er træt. Det er fordi, at når den bare ligger og plasker rundt her, jeg skal virkelig bruge mange kræfter på at holde den på rette kurs, samtidig med at den bare vejer sådan en god portion kilo jo. Ikke derinde under. Nu får den op her. Jeg måske. Jeg gør det. Ja tak. Den kan næsten ikke være i nettet. Den er fin. Den er rigtig fin. Rigtig pæn. Nå, den får nogle dask. Sådan der. Så kan vi lige se her, hvordan det står til. Okay, der sad krogen. Så vi vender den om. Der kan I se den dernede. Den var faktisk ikke så godt kroget igen, tror jeg ikke. Den havde fået fristet sig lidt fri.
Nå. Den har eddermame gjort det godt, den der i dag. Nå, nu skal de se her. Så hvis vi lige kan gøre sådan der. Ja, det er en fin fisk, det der. Lækkert, mand. Nu skal vi bare til løjer her. Og lige at se der. En fin fisk, mand. Den er altså... Den er jævn tyk. Virkelig flot farve også. Det kan jeg klage over. Nu kan I lige se den i forhold til de andre. Der er den, jeg lige har fanget. Den er pænt stor. De der to var også rimelig store. Men den er godt nok stor. Nu skal vi se her, hvad den vejer. Skal jeg passe på, at jeg ikke slasker mit stativ med det. Kan I se, hvad der står der? Der står i hvert fald, hvad står der? 3,05. Så lige en lille smule over 3 kilo. 3 kilo og 50. Det er pænt fint. Så de andre, de vejer nok, ja. 2,5 og 1,5 kilo eller sådan noget. Det var konge. Hold nu op, en dejlig dag det har været. Det kunne næsten ikke have gået bedre. Udover hvis jeg lige havde fået den der kæmpe store ørred, som jeg håber I kunne se på kamera. For hold op, den var stor, mand. Det har i hvert fald været en ny PV. Jeg tror den var omkring de 6 kilo. I forhold til hvad jeg lige kunne se der. Men ja, det blev ikke i dag at den skulle på land. Men dejligt at der kom en masse fisk på land. Så nu kan jeg fiske geder med dem også. Og fange forhåbentlig en 10 kilo skede på det. Husk at like og subscribe. Og så ses vi en anden gang. Ha' det bra.